Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Velkommen til Smil TV, en ny udgave af programmet Øms Hjørne. Jeg har nu fået besøg af hele døren nummer 13, og det er lige før, vi ikke kan være her i studiet, men det går lige. Og kan I fortælle lidt om, hvem I er, og hvad I spiller? Ja, jeg hedder Lasse. Jeg er forsanger og sangskriver. Jeg hedder Per. Jeg spiller trommer. Og jeg hedder Jesper, og jeg spiller guitar og spiller keyboard. Jeg hedder Anders, og jeg er kordreng og guitarist. Men nu er I så i år... Så har vi lige den sidste mand. Ja, hej hej. Han tager vel ikke sige noget, nej. Han har meget få ord. Jeg spiller. Det er okay. Tobias, jeg spiller bas. Godt, så er det med. Men I er jo så et band, og så ude og skal spille her i år, så det er derfor, I lige kunne kombinere os. Det var meget heldigt. Men hvordan fandt I på at kalde jer for dør nummer 13? Jeg tror, det var tilbage i 90'erne, var der en tivoli forlystelse. Sådan et spøgelsestog i Tivoli i København der, som hed dør nummer 13. Og der tror jeg, at nogle af os har været som børn eller et eller andet. Og så kom det op, og så var der noget med det der dør nummer 13, sådan en dør ind til en eller anden, en anden verden, eller den anden side måske af tingene, eller sådan et eller andet. Det synes vi passede meget godt. Så. Er der nogen af jer, der kan leve af at spille musik? Vi prøver lidt. De fleste arbejder ved siden af, tror jeg. Så nej, ikke helt endnu. Men det er jo lidt nogle gange... jeg tror måske kunne man godt, hvis man vil. Men det er også noget med, måske hvis man gerne vil lave den musik, man også har lyst til at lave. Så det er ikke altid der, pengene ligger. Så er det måske bedre at have noget fast arbejde ved siden af, for at være sikker på at tjene nogle penge, for så at kunne få lov til at lave kun det, man har lyst til, ikke? Måske. Nu tænkte jeg lige ud lidt før, I skulle komme for bare for en lille fuld forberedt på det her. Der kunne jeg så høre, at I faktisk laver en masse numre på dansk. Hvad er det at spille på dansk og synge på dansk? Jamen altså, det skulle du næsten også spørge Lasse om, for det er ham, der synger og skriver teksterne. Jeg synes, jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er meget sjovere end at synge på engelsk. Jeg har sunget på engelsk og skrevet på engelsk i rigtig mange år. Men det er som om, altså, jeg forstår også ting bedre, når jeg selv hører dansk musik. Det er som om, det taler direkte til mig. Eller sådan, du ved. Og det føles også som om, at der er en større samhørighed eller en connection med folk. Det er som om, at man taler direkte til hinanden, og der er ikke sådan et filter imellem på en eller anden måde. Men det er ikke ligefrem dansk top, I laver, vel? Nej, det vil jeg ikke kalde det. Men det kan jo være, at det bliver fremtidens dansk top. Det skal lige op og være rigtig populært først. Det regner vi også med, det sker snart. Du har et meget flot skæg. Har du selv lavet det? Altså, jeg har selv ladet være med at klippe det, så man kan godt sige, at jeg har ladet det gro, og dermed selv lavet det. Ja, der er voks i. Det var flot. Ja, det er Har I nogensinde prøvet at optræde for handicap? Jeg har også. Der er en, der har en. Jeg har spillet på Sjællandsfestivalen og Sølandsfestivalen et par gange. Ja, så det har været, altid været sjovt og virkelig hyggeligt. Det har jeg ikke prøvet, men jeg gad godt. Men hvad er så den største forskel på at optræde for handicap og de såkaldte normale? Den største forskel? Jeg synes faktisk tit, at det er en mere positiv oplevelse, fordi at folk måske kan leve sig bedre ind i det, så jeg synes, at det er endnu bedre. Man spørger, hvem du spillede med på Sjællandsfestivalen og på Sønderhul? Ja, der spillede jeg med nogen, der hedder Sømændene, som tidligere hed De Glade Sømænd. Okay, ja. Så har jeg set dig. Ja, fedt. Det er jeg glad for at høre. Jeg synes, at der var et eller andet bekendt med dig. Ja, ja. Det er den rigtige stjerne. Ja, ja. Ja, så det, vi håber at komme igen. Sejt. Helt klart. Men nu siger I, at I sådan nogenlunde kan leve af det, men er det så også jeres fritid, I bruger på det her, eller hvad laver I jeres fritid? I min fritid, jeg læser ret mange bøger, og ser fodbold og cykelløb. Det er sådan det. Jeg trommer, jeg går meget på trommer, biler, også lidt bøger, plader,
Men ja, der er ikke rigtig, noget fritid, fordi jeg har et arbejde, og så har jeg de her to bands. Så det... Men altså, ja, gamle dage samlede jeg på alt. Glasgård, frimærker, og konvolutter, og servietter, og nøglering, og jumpebøger, og Anders Sandblad, og Bassernablad, og ja. Hvad laver du i din fritid, hvis du har en fritid? Jamen, jeg går også meget op i guitar og grej, og finde ting på nettet, og alt sådan inden for guitar. Og så kan jeg også godt lide at spille PlayStation. Ja, det kan jeg også godt. Og klæder ud som sømand, når du har været med i dem? Og så klæder ud som sømand og ude at spille, ja. Ja. Hvad laver du i din fritid, hvis du har en fritid? Jeg har lidt. Der dyrker jeg yoga og hører popmusik. Læser der også en bog en gang imellem. Jeg tror, så er det ellers værste spørgsmål, som vi overhovedet har. Det er ikke sikkert, at I kan svare på det her spørgsmål, men hvis I nu kunne få jeres allerstørste ønske i verden opfyldt, hvad vil I så ønske jer? Er fred i verden for banalt? Det tror jeg. Eller hvis ikke det kan gøre det. Hvis jeg skal være egoistisk, så håber jeg bare, at mine børn de får et godt liv. Hvis du kunne få dit største ønske i verden opfyldt, hvad vil du så ønske? Jeg vil gerne have en Mercedes 300 SL fra ca. 55, og en Jaguar E-Type fra starten af 60'erne. Og hvis du kunne få dit allerstørste ønske i verden opfyldt, hvad ville det skulle så være? Det er et godt spørgsmål. En dejlig, velfungerende familie. Og hvis du kunne få dit allerstørste ønske i verden opfyldt, hvad ville du så ønske dig? Jeg ønsker mig, at alle deres familie bliver velfungerende. Og det vil jeg faktisk sige tusind tak, fordi jeg tider lige kom forbi også på jeres turné. Det var en fornøjelse. Tak. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.